Ikke op? Okay. Okay, nu går min datter i seng. Prøv at se, vi har en fin seng. Lidt puder dernede. Og vi har ting derovre. Og prøv at se, du kan også se, det er meget flot. Meget, meget fint. Det er meget, meget fint. Ja, godnat, lille børn. Så går I godt for helvede. Ja, nu skal jeg jo lige op og slukke lyset, så min datter, hun ikke bliver for mørkeræd. Hun er jo nemlig mørkeræd, men det kan jeg ikke gøre for. Så nu slukker jeg lyset. Hvad laver jeg her? Så nu kan det godt være, at man ikke kan se så meget, men nu skal jeg lige synge farvel. Farvel og tak, farvel og tak. Nå, jeg glemte at sige det. Nyt farvel tak. Farvel og tak, farvel og tak, farvel og tak.